velkommen til endnu en fredagsvideo. I dag har jeg taget Vadios nyeste videobar med til under 10.000 kroner vejledende. En Venture videobar, som den hedder. Den kan levere et 4K billede ud på enten streaming, USB eller HDMI out. Kameraet udmærker sig ved, at den har mikrofoner, der rækker op til 6 meter ud i rummet. Samtidig med er objektivet ret stort, så du kan udnytte den fulde 4K-chip, der sidder inde bagerst i huset på kameraet. Det er det, der nogle gange bliver misforstået, når man så køber et meget lille kamera. Og hvis det ikke er særlig dybt, så kan du ikke udnytte hele den 4K-chip, der sidder inde i kameraet. Så udnytter du kun noget af chippen. Så kan man godt kalde kameraet et 4K-kamera, men fordi chippen bare er 4K, men at du ikke kan udnytte billedet fuldt ud, på grund af at objektivet ikke sidder langt nok fra, så er det jo lige fedt. Men det kan du altså med Vadios nye videobar. Den har alle stikkene på bagsiden, og herom der møder vi så USB-C-forbindelsen, som går over et USB-A i din computer. Der er et HDMI out, som du kan tilslutte en skærm nummer 2 eller en confidence monitor, hvis du vil være sikker på, hvad det er publikum de ser, når det er, du enten streamer eller du holder et videomøde. Så har du netværksforbindelsen, hvor du kan konfigurere kameraet igennem, så når alle kameraer er koblet op på netværket, så kan du tilgå det via Ethernet-forbindelsen og bruge Vadios deployment tool. Den anden Ethernet-port, det er ud til bordmikrofonen. Så du kan udvide med enten en enkelt eller op til 3 bordmikrofoner. Og alle bordmikrofonerne har så en mute-knap på toppen, og det vil eliminere grøn, når det er, at der er forbindelse igennem, og alle kan tale. Og når du muter, så vil alle tilsluttede mikrofoner, også den i kameraet, blive muted på en gang. Det er en ret fix måde at lave en mute-funktion midt på bordet. Derudover så kommer kameraet med en bordstand, som også kan vinkles op og blive til et vægbeslag. Der findes et alternativt vægbeslag, man kan købe, sådan så du kun kommer ned og har 5 cm afstand ind til væggen. Vadios videobar, den er tilgængelig nu. Vi har den på lager. Tag fat i os. Ha' en rigtig god fredag og en god weekend. Vi ses derude.